Hej så alle sammen, Google Play her. Jeg har startet den her nye kanal, fordi jeg godt kan lide at vise mine videoer til andre. Jeg har faktisk haft en kanal før, men det har ikke været sådan en, jeg har brugt så meget. Men nu har jeg så startet en ny kanal, og jeg kan godt lide at lave CSGO for eksempel. Jeg kan godt lide at spille CSGO og Minecraft. Og ja, hvis I vil, så må I også skrive ned i kommentarerne om hvis I tager nogle 1v1 og competitive og sådan noget sammen. Og de videoer jeg kommer til at lave, det er sådan lidt mest CSGO, Minecraft, lidt unboxing også en gang imellem. Jeg er faktisk ved at spare op til en kniv her i øjeblikket, og jeg har en masse andre spil her. I kan se her har jeg en masse andre spil her. Arma, Left 4 Dead og Arma 2, Airmake for eksempel, Tinny Reverse, Walking Dead, Untrained kommer jeg til at spille med mine venner, og det Team Fortress. Det er ikke så mange spil jeg har, men I kan altid skrive, hvis nogen har nogle spil, I vil til at spille. Og så, det var bare lidt om mig selv. Det er sådan en lille hurtig video. Men husk at subscribe på min kanal, eller abonnere, som det hedder. Og så leave a like, eller ja, like videoen. Men vi ses alle sammen. Hej hej.